Ved mange retssager er der såkaldte lægdommere til stede. Men hvad er en lægdommer egentlig? En lægdommer er til stede for at repræsentere den almene befolkning. Lægdommere er med til at afgøre retssagen på befolkningens vegne, for at sikre, at udfaldet også støttes af den brede offentlighed. Lige nu er der 13.111 lægdommere i Danmark. Der er en række af kriterier, som du skal opfylde for at blive lægdommer. Du skal være dansk statsborger. Du skal have valgret til Folketinget. Du skal have tilstrækkeligt kendskab til det danske sprog. Du skal have en ren straffeattest. Du må ikke være fyldt 80 år inden periodens udløb. Du må ikke være inhabil i kraft af dit job. For eksempel kan du ikke blive lægdommer, hvis du arbejder som præst eller som politimand. Når man bliver valgt som lægdommer, skal man være det i en periode på 4 år. Som lægdommer får man en symbolisk løn på ca. 1100 kr. For hver dag, man møder op i retten. Men hvordan havner man i rollen som lægdommer? Som udgangspunkt kan man ikke sige nej til at være lægdommer, hvis man bliver udvalgt. Men i dag melder langt de fleste lægdommere sig frivilligt. Hvis man er interesseret i et job som lægdommer, kan man gøre følgende. Man skal ansøge ved sin kommune for at komme på den grundliste, som lægdommer bliver valgt ud fra. Ud af de, der står på grundlisten, bliver omkring 3/4 udtrukket til at være lægdommere. Som lægdommer kan man medvirke i en retssag som enten domsmand eller nævning. Domsmænd bliver indkaldt ved mildere straffesager. Der er altid mindst 2 domsmænd til stede. Nævninge indkaldes ved hårde straffesager, hvor der er tale om en straf på over 4 år. Typisk er der 6 eller flere nævninge til stede.